video. I dag skal vi i cirkus. Okay, så vi er her faktisk allerede nu. Vi tænkte ikke, vi ville filme vejen, fordi sådan, det er ret kedeligt. Men vi er her nu. Vi kommer med til at filme derinde og en masse andet. Så vi kommer bare til hyggedag i cirkus. Så vi glæder os virkelig meget. Og jeg skal pisse. Nu er vi filmer. Okay, så nu tænker vi lige, at vi går ind på toilettet. Ja, fordi jeg skal pisse. Oh my god, Donnie. Ja, selvfølgelig. Ej, det er hyggeligt. Ja. Okay, nu har jeg lige været på toilettet, og nu kan hun stadig på toilettet. Nu er Nuni også lige blevet færdig. Og nu skal vi have billetter. Kan du danse? Wow. Okay, vi er lige gået over til sådan en træ, og det ser sygt sejt ud. Og sådan, ja, det er bare mega sejt, og der er en skov lige ved siden af. Ej, jeg kan godt lide at bo i sådan en der campingvogn. Venstre og 5. række. Nu er vi kommet ind. Ja. Så kommer din kopskab. Okay, så vi har fået hopbrug, og vi har vores bamser. Og det smager virkelig godt. Og vi håber, videoen er god. What the fuck? Okay, det går i gang om 3 minutter. Om 3, 2. Nu er det. Drømmene bliver skabt lige her i Manesien stjerneskær. Gør dig klar for alpinski. Tør du stole på, at øjnene ser. Til jer, og de hedder nemlig Du Krystal. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch. How long, lonely time goes by so slowly, and time can do so much for you. Drømmeland og vågen. Lige der, hvor man ikke ved, om man drømmer eller man er vågen. Kender I det? Vi er sådan et mærkeligt sted. Og det er det nu, cirkusprinsessen Diana og Nandor beviser os. Damer og herrer, cirkusprinsesse Diana og Nandor.
Okay, der er lige kommet pause, så det er meget godt. Jeg tror lige, Filu kommer lige at gå ud, men jeg tænker også lige, at vi går ud og får noget luft, fordi det er meget varmt herinde. Okay. Hvad? Nå. Okay, nu er jeg her. Vil I filme lidt og sige, der er lille? Okay, der er lige pause. Ja, det har jeg. Så er vi lige kommet ud fra cirkuset, og det var mega godt. Ja. Jeg waiter det... Waiter? Okay, jeg giver den 9,5. Ja. Men det er fordi, at ham der den ene, han nu vil med sådan at snakke om alt muligt lort. Nej, det var jo sygt godt, Nynne. Det var en af de ting, jeg elskede. Okay, ja. Han lavede sjovt. Okay. Okay. Og nu er vi egentlig bare på vej hjem. Ja. Ja. Så... Og det var alt for den her video.